Vi er landet på Tåsinge. Det er blå himmel, det er november. Man lader ikke snyde. Det blæser i vildskab, og det er 0 grader varme cirka. Så det er måske en dag, de fleste er blevet hjemme. Men vi er på fisketur. Vi er fridag. Vi skal ud og fange nogle havørreder. Planen er, vi kaster os over nogle små pletter, jeg kender her rundt på Tåsinge, og fisker dem igennem og søger efter fiskene. Og der er varm kaffe på kanden, og nettet er med. Det kan ikke gå galt. Jeg kan se, hvor tydeligt man kan se sandovergang. Monsterfisk! Nøj! Ja, så er der fisk! Og kæft, den er god! Flot fisk! Woo! Vi starter dagens fiskeri her. Svendborg Sund Camping ligger lige heroppe. Det her er en rigtig, rigtig fin plads. Den er lidt hurtigt affisket, men det er lige en, vi skal prøve af. Så nu sætter vi bare i gang. Spidsen her, den er som set indenfra meget vindig. Vi fisker den egentlig bare lige af i sådan en vifteform rundt her. Og så ser vi, om der er nogle fisk hjemme. Der er rimelig dybt en kastelængde ud her, og så går det så op og bliver lavet henad. Og de står her tit. Vi er ude at opsøge, og det her det er bare noget, man egentlig typisk vil bruge kvarterer på maksimum. Hvis de ikke lige er der med det samme, så bare ud og fisk videre. Der var fisk efter. Han kom der. Se, vivlen. De her strømfyldte pladser er jo ikke altid det bedste, når vandet er rigtig koldt. Altså. Nu har det været frost i nat og frost i går nat, men vandtemperaturen den er stadigvæk fornuftig. De er ikke sådan begyndt at klumpe sig helt sammen endnu og søge i bugter og viger og sådan noget. Man kan sagtens finde dem her. Og det er også her, man finder den store overspringer. Det er på sådan noget lidt strømfyldt vand med dybt vand tæt på. Og ja, så er der fisk. Det er en god en. En lille blank grønlænder. Så er vi i gang. Den tager vi lige i hånden hen foran her. Ja, ja, sådan. Dagens første fisk, så er vi i gang. Det var 4 minutters fiskeri, så det skal nok blive godt der. Den ryger jo selvfølgelig ud igen. Sådan. Er der en, så er der flere. Og er der flere, så er der helt sikkert en stor. Så vi kæmper videre. Og jeg mærker, at fisk er ud lige med det samme, så jeg tror på, at der står mere end den ene der. Ja, den er bedre, Jeppe. Det er en god en. Det er en rigtig god fisk. Yes! En med noget spark i den her. Den tog lige med det samme. Oi. Men det er jo sådan en rigtig karakteristisk efterårsfisk, den her. Men sindssygt flot er den. Sådan, mand. Seks kast eller sådan noget, to fisk. Så vi har ramt det rigtige sted i hvert fald. Nu er planen, nu går vi ned til skansen hernede, som også er en rigtig fin plet, og får den fisket af på nogenlunde samme vis som det her, så vi glider det nedad. Jeppe, jeg kaster. Ja, der var en fisk op lige der. En god fisk, tror jeg. Det så ud til at være en ordentlig vivl. Den kommer der. Nå, den kommer efter den. Der. Ui. For vildt. Der er flere end en. Vi lige kommer ud på skansen her. Så er der en fisk, der viser sig. Den måtte vi selvfølgelig kaste på. Det var en meget god start på den her plads her. Ui, der var fisk igen. Ja, ja, ui, der er fisk derude, mand. Nøj, en stor skumsprøjt, der var der. Der, der kom den. Det er også en lille farvet en. Det er bare havetakrobater, dem her, altså det må man bare sige. Så, ja, så er der fisk igen. Jeg skal nok give en stor en i dag.
Man kan bare dømme en ting ud for det her, det er, at fiskeriet på Fyn de næste par år, det bliver vældig, vældig godt. Mange af dem, som går og passer vandløbene, de skal virkelig have et stort klap på skulderen for alt det her altså frivillige arbejde, som ligger bag alt det her fiskeri her. Ja! Wow! De ilter og de her små hissige grønlænder her. Woo! Og vi lige fangede en rigtig flot fisk, som jo næsten er på mindstemålet. Det er den faktisk, men den er blevet angrebet af et eller andet, som jeg synes, I skal se. Højst sandsynligt en sæl eller en skarv her. Så skal den svømme rundt med sådan en åben kødsår her. Og det er jo synd for pokker, mand. Der er et eller andet, der har bidt den og har fat i den. Og vi håber, den overlever med det her. Den skal i hvert fald have chancen fra vores side af. Så jeg sætter den fint ud igen. Det beviser bare, at havøren, det er sgu en hårdfør fisk, altså. Hvis man kan svømme rundt med sådan en åben sår i siden, og så stadigvæk jage mad. Og stadigvæk kæmpe favorabelt godt. Og svømme væk med den energi, den havde. Så jeg tror på, at den overlever sådan en som den der. Selvom det så jo voldsomt ud. Skansen er jo bare sådan et sted, hvor der igen er meget dybt vand inde under land. Lige ud foran her, hvor vi står her, der er der sådan en typisk skel mellem beskidt og rent vand. Fordi det har blæst så meget, og så vandet plummer lidt til. Men herover er der så meget strøm med rent vand, så der kommer lige sådan et skær, hvor de mødes beskidt og rent vand. Og der kan man godt være heldig at få noget godt fiskeri. Så er vi kommet frem til en af mine favoritsteder, og det er bare en rigtig fed plads. Vi har sådan en bugt ind, lige herude, med sådan lidt lavvandet, hvor der går sådan lidt mørk rand ind med tang og lidt dybere vand. Der er tit for en fisk. Når vi har fisket det, så glider vi ud og fisker rundt hjørnet herude. Der bliver det dybt vand. Helt ind under land. Så det er det, vi satser på at finde nogle fisk i hvert fald. Og forhåbentlig også en stor en. Starter med nogle små, lidt gennemløbere af planen. Sådan en lille 10 grams. Der er ikke så vanvittigt dybt her, så men fiskene trækker rundt helt ind på det lave her nogle gange. Og de fisker jo bare vildt effektive, sådan små nogen, men virkelig livlig gang, og man kan fiske meget højt i vandet. Nu er bunden her, den består lidt af sand og lidt kløvertang og lidt små muslingebanker, som havnet godt kan lide at svømme lidt rundt i og se, om de kan finde noget mad. Og hele Svendborg Sund her, som vi fisker i, er jo sådan et meget varieret fiskevand. Der er mange rigtig, rigtig fine pladser, meget tæt på hinanden. Der er små bugter og viger, hvor der ikke er noget strøm. Sådan lidt blød bund og lidt dyndet at gå i. Og så er der strømfyldte render og dybt vand helt ind under land. Og det er jo ligesom det, man skal finde nøglen i, hvor de er og hvornår de er der. Og der kan man bare sige, hernede der har du bare det hele. Der var fisk, tror jeg. Det er jo bare sindssygt flot i dag, mand. Selvom det blæser, og selvom det er iskoldt. Er så fed bund her. Nu er vi kommet om til siden, hvor det begynder at være lidt mere fart på vinden. Og det blæser ret heftigt, men det kan sagtens lade sig gøre. Sørg for at have stram line ud til sit blink hele tiden. Det er en vigtig ting, når man fisker i sådan noget vejr her. Og sådan nogle store linbuer der, så mister man fuldstændig kontrollen. Og du mærker ikke, når der er fisk, der hugger. Så hellere kast en lille smule kortere, og så have kontrol på din kast. Så holder jeg godt øje med min blink, når jeg kaster. Og så lige inden det lander, så stopper jeg linen, så den bliver strukket ud. Så det ikke flyver overflødig line af i hjulet. Så har jeg fuldstændig ret line ud til mit blink. Og så kan man sagtens fiske blæsvejr. Det her det er langt bedre end at ligge hjemme på sofaen, uanset. Det er frisk, og det er fint, og chancen er der bare hele tiden. Det her med lidt røre i vandet, det er slet ikke negativt. Til tider kan det være vældig positivt. Havørnene de bliver mindre sky, og de er noget mere aggressive. Det er som udgangspunkt rigtig positivt. Sagde til mig rus på det ud, mand. Prøv at se nogle skumtop. Det, der er fedt her, det er, at man sådan kan lade blinket rulle i strømmen i vandsøjlen. Altså sådan, det bare roterer sideværts, mens det bliver trukket ind. Altså, så du laver ekstremt mange spændstop. Så er vi kommet frem til en af mine absolut favoritsteder. Heroppe er der bare kommet sus i sejlene. Men det er lige nu det heroppe, jeg tror allermest på det. Der står vi og kaster ud på rigtig dybt vand.
Og så går der sådan en fin banke op, hvor det bliver meget lavt. Og det er meget tit, jeg har set havørnene gå op på den her bank her og stå her. Det, der gælder om her, det er at komme ud over det dybe der, og så fiske op over det lave. Og få blinket til sådan at rulle dem på tværs i strømmen med stram line, samtidig med at trække stille og roligt hjem. Og sørge for, at det ikke er langt over bunden. Altså, det kommer lidt ned over. Det er der, de står. Det er altid med lidt kriller i maven, når vi kommer frem. Om der er fisk fremme og hjemme og på pladsen. Men det må tiden lige vise nu. Nej, der var faktisk fisk. Ui, der var fint. Der var et seriøst godt hug der. Uhuhu! De er her. Så. Nej, der var igen. Der er bare fisk her, Jeppe. Det kan jeg fortælle dig. Det her, det kan godt være vejen til en stor fisk i dag. De er tilsyneladende rimelig aggressive. Nej, der var den der. Satans! Ja. Der er der fisk igen. En lille blank grønlænder. Så en lille dynamitblank en. Der er smæk nok på. Jeg mærkede også lige en kastet før, så nu har vi ligesom fået hul på noget her. Det er nok en af de pladser, jeg har fanget flest havet på, den her. Sådan mængdemæssigt. Lysrød gennemløber. Rigget på den rigtige måde. Så sætter de der bare. Og jeg har en god tro på, at inden for de næste to kaster, der fisk igen. Det fede er, at de står helt ind under landet. De står meget, meget tæt på. Og der er fisk efter. Ja! Woohoo! Og den er bare helt kulravende sort. Og se, den lidt sjov en sådan en. Det ligner jo nærmest sådan en bækker, som man kender det. Kan den lige få lov at tænde af her. Den tager vi lige med hænderne i stedet. Og sådan der. Og prøv at se nogle farver, den har sådan en. Den er bare flot. Prøv lige at se. Den ryger ud igen. Vi kunne godt lige bruge lidt mere størrelse på dem, men man er aldrig klar over, når man fanger fisk bare. Nøj, Jeppe! Monsterfisk! Monsterfisk! Jeppe, du skal hjælpe mig med nettet, tror jeg. Er du sindssygt, den er god, mand. Jeg så den komme. Fuck, den er stor. Fuck, den er stor. Er du røgnet en fisk, Jeppe? Den er god. Kom med nettet til mig. Kom med nettet til mig, Jeppe. Ej, der er sindssygt en fisk. Ej, tag det igen. Ja, jeg tror, jeg kaner den ind. Men fuck en fisk, mand. Ej, kom i nettet. Åh, den er god. Kom så. Yes. Yes, mand. Yes. En monsterfisk. Yes, mand. Den er tæt på 70, tror jeg. 65 i hvert fald. En monsterdyr af en havørred. Prøv lige at se. En fisk. Så bliver det kraftigt med et federe. Woo! Sådan, mand. Det er fandme belønningen for det møg, vi har her. Kanon. Det er det fede. Det var fedt, det der. Den kom bare for fuld smadret og tog den helt ind under land. Det er alt blæsvejr og kulde og røde ører og hvide hænder. Kanon. Jamen, det er jo en fed fornemmelse. Det er jo det, jeg går og fisker efter, det der sus, det giver. Og man ser sådan en fisk tættere på 70 end 60, så er det altså fedt. Det er bare en fed oplevelse. Det giver bare adrenalin, og
alle de fede følelser i kroppen. Og så er det let at blære sig med over for kammeraterne jo. Det er lige så vigtigt. En ting, der er rigtig vigtigt, når man er ude at fisk, det er selvfølgelig, grejen skal være i orden. Sådan en fisk, som vi fik lige før i den kaliber der, den har en mund, der er lige så hård som sten, og den hugger på så kort line. Så hvis man nu havde haft en halvdårlig sløv krog på, så havde den formentlig ikke blevet siddende. Lad være med at spare den der 2 kroner på en fiskekrog. Køb noget ordentligt noget. Og det samme gælder stang og hjul. Sørg for, at der er en ordentlig brems på. Sørg for, at det er en god, frisk line, der altid er på. Og en stang, der kan afbøde lidt, og en, man ellers har det fornuftigt med. For de fleste fiskere, der er rigtig langt imellem de fisk i den størrelse, så sørg nu for at greje det i orden. Tænk så at slutte fiskedagen med sådan en fisk. Det er jo bare toppen, altså. Helt kanon. Selvom vind og vejr er ruskende dårligt, det kan næsten ikke blive værre, så kan det lade sig gøre. Så det er bare en opfordring til at komme ud og gøre noget ved det. Også på egen hånd. Det er sgu super fede oplevelser, man kan få. Så knæk og bræk, og tak fordi I følger med.